Hvor har vi været henne, Clara? Har vi været inde og se en stor kirke? Ja, hvad var der inde i kirken? Meget flotte ting. Hvad var det for nogle ting, der var flotte? Var det vinduerne, der var flotte? Ja. Hvordan var de flotte, de vinduer? Der var mennesker på. Der var mennesker på vinduerne. Var der også nogle farver på? Ja. Menneskerne var farvede. Okay. De havde farvet. Ja. Det var inde i sådan en kirke, der lå ved et kollegie i en by, der hed Cambridge. Ja. Hvad har vi mere lavet i dag? Kiggede på drenge. Vi har kigget på nogle drenge. Hvad var der med de drenge, Clara? De lavede tricks. Ja, de lavede tricks, ja, det er rigtigt. Og der var også nogle drenge, som havde sådan nogle sorte hatte på og fine jakker på og sådan noget. Helt ens tøj. Har vi lavet mere? Vi har været i båd. Vi har været i båd, ja. Hvad var det for en båd? Var det en stor båd? Ja. Var det en med motor på? Nej. Hvordan kom vi så ud at sejle? Hvordan sejlede vi frem? Sådan en her. Hvem var det? Var det os selv, der gjorde det? Var det Per, der stod og gjorde det? Nej, hvem var det? Et andet menneske. Et andet menneske, en anden mand, ikke også? Ja. Og hvem? Ja, sådan der. Så der. Mm. Hvad så vi, mens vi var ude at sejle? Flotte ting. Nogle flotte ting. Var der kastanjetræ? Sejlede vi under nogle ting? Ja. Ja, hvad sejlede vi under? En bro, en bro, en bro, en bro, en bro, en bro, en bro. Der var mange broer, ikke også? Ja. Bro. Og vi, Broer. broer, det er når der er flere. Når der er en bro, og der er 2 broer. 5 broer, 6. Ja, så mange var der, tror jeg, der er ret i. Er det det? Og så har vi været inde og få lidt middagsmad, ikke også? Ja. Og nu skal vi have is. Nu skal vi køre et eller andet sted hen og have en is, ikke også? Hvem er vi sammen med? Og hvem mere? Og Benjamin. Og hvem mere? Og Per. Ja, og hvem mere? Og Bente. Ja, hvem er Bente og Per? Hvor kender vi dem fra? Går vi over fra England? Ja. Er de også fra Danmark? Det ved du ikke lige. Vi fløj sammen med dem, dengang vi fløj til England, ikke også? Vi fløj fra Danmark sammen med dem. De skal nemlig også til Tanzania, Bente og Per. Til det samme Tanzania. Til det samme Tanzania, ja. Det er rigtigt. Ja. Skal de med os? Ja, vi skal ikke bo i den samme by, men vi skal være sammen med dem i rigtig lang tid, faktisk. Vi skal nøjes med, vi har lang tid klar. Ja. Men kvart år. Ja, jeg er også med. Og Clara er også med. Det er nemlig rigtigt. Ej, så skal jeg være. Skal vi op til stopfilmen nu så? Nej.